Velkommen til Sæby Tennis Klub. Midt i den idylliske Sæbygård Skov ved den gamle sportsplads finder du vores grusbaner og kan udfolde dine evner på banen. Turister har mulighed for at booke baner på timebasis. Det sker ved henvendelse på turistkontoret i Sæby. Prisen er kun 100 kr. Per time. Nyd spillet i Sæby og de skønne omgivelser.